Jeg hedder Alexander Vennerstrøm, og jeg er i gang med at læse mig til mediegrafiker. Jeg hedder Kasper Dogen. Jeg læser produktionsteknik eller til produktionsingeniør ude på DTU Ballerup. Altså, grunden til, at man går ind i det her program handler jo nok meget om, at man har en meget stor interesse for det, enten det Microsoft laver, eller den verden Microsoft bevæger sig i. Og at jeg i hvert fald gerne vil ud i noget, der ligner noget, det Microsoft bevæger sig i, når jeg kommer ud en dag. Og gerne vil have nogle rigtig, rigtig fede skills derfra. Jeg valgte at gå med ind netop på grund af den store interesse omkring det. Jeg lærer en masse. Der kommer en masse udfordringer, og så regner jeg med at få en masse forbindelser til virksomheder og en god fremtid.